Min næste gæst skød op på den danske stjernehimmel allerede, da han var teenager med sit band Superheroes. Han var manden bag Team Easy og en stor landeplade den sidste år hærvede hitlisterne. Og han er for længst blevet en af landets mest efterspurgte pladeproducere. Senest har han hjulpet TV2 på deres nye album, som udkommer mandag. Her kommer mine damer og herrer, Thomas Troelsen. God aften og velkommen til. Tillykke med anmeldelserne for TV2-albummet. Jeg har ikke selv læst nogen endnu. Er du ved at bevæge dig ind og blive medlem af TV2? Ja, som den grå eminence, eller? Den grå eminence bag de unge lømler i TV2. Det er simpelthen dig. Hvorfor ringede de til dig? Altså, de har jo taget kontakt. Vi har sådan mødt hinanden flere gange. Ja. Og så vi snakker om, vi skulle lave noget sammen. Det har vi så endelig gjort. Men hvorfor ringer de? De må have en grund til at ringe til dig. De må tænke, nu skal vi bruge Thomas Troelsen til et eller andet. Hvad var det, de ikke kunne finde ud af, Thomas? Jamen, de er rigtig dygtige, som de er. Ja. Det skal siges. Men du er dygtigere end dem, jo. Ja, nej. Jamen, det der er så fantastisk ved TV2, det er, og det fandt jeg ud af lige fra starten af, det er, at de følger rigtig meget med. De er hele tiden med på, hvad der sker rundt omkring, okay. Og det er det, der gør, at de hele tiden er bevægelse. Så det var ikke sådan noget med, at du skulle komme og vise dem, hvordan trommemaskinen fungerer? Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg har lært masser af ting af dem også, og sådan noget, og det har været en stor oplevelse for mig at gøre det, helt sikkert. Okay. Så havde de en opgave til dig, sagde de, at vi skal være mere det ene eller mere det andet? Hvad kom de med af opgave? Jeg tror mere, det var mig, der sådan... Altså, i første gang, der sagde jeg til dem, at jeg vil gerne lave nogle hits. Ja. og så sagde altså, de, at dem har de jo haft masser af, kan man sige, men jeg vil gerne lave nogle flere. Ja. Og det er så forhåbentlig blevet til nogle stykker. Okay. Så hvordan, altså du har... Det skal lige sige, at jeg har ikke lavet hele pladen. Jeg har kun lavet... Du har kun lavet hilsen. Det håber jeg, ja. Så, men altså, hvor stor en forskel gør det? Altså, når du sidder og hører ting, du selv har produceret tidligere, kan du så høre, at det producerede jeg? Altså, er din lyd så klar? Distinkt? Har du hørt noget af det, jeg lavede? Ja. Okay. Hvad synes du? Ja, jeg synes, den er distinkt, okay. Men jeg er jo ikke dig. Jeg ved ikke, om du... Altså, jeg føler ikke, jeg har ikke sådan et eller andet... det er ikke en metervare for mig. Jeg føler, at jeg tager udgangspunkt i noget nyt, hver gang jeg starter på noget nyt. Okay. Elsker du al slags musik? Ja. Mere eller mindre, ja. Men du har fortalt mig, at du sådan er gået fra at være lidt kritisk før, hvor der var... For nogle år siden ville der være musik, og du ikke holdt så meget af. Og i dag er du sådan lidt mere generøs og blød. Generøs lige frem. Ja. Tolerant. Ja, tolerant tror jeg er mere. Altså, jeg tror mere, jeg ser mere musik nu ud fra sådan et professionelt synspunkt end jeg gjorde før. Så mere der er det mere et spørgsmål om identitet, ved hvor man hørte i hvilken kasse, hvis man nu var hiphopper, så gik man i det tøj og hørte det musik og så videre. Nu føler jeg ligesom at nu er jeg kommet over de der teenage angst tider og er kommet videre. Ja. I mit voksenliv. kan du nævne et eksempel på en musiker, som du plejede at hade og afsky, og som du i dag synes er meget fed? Altså, jeg vil indrømme sådan en som Robbie Williams, jeg kunne virkelig ikke lide ham før. Nej. Jeg har også meget svært ved ham i dag, men jeg accepterer det meget mere. Jeg synes, at jeg kan se det gode i hans gode sang nu. Det kunne jeg ikke før. Nej, så det er det der, når så man det, bliver... det er nok et rigtig godt eksempel. Så bliver... sådan noget, altså du ved, sådan noget som Avril Lavigne og Britney Spears, alle sådan nogle ting, du ved, det synes jeg også er meget fedt i dag. Det er godt at høre, det er sådan... Men altså, jeg har jo stadigvæk en meget god smagsdommer ellers til den rigtige musik. Hvis man nu sidder derhjemme, og man har et lille band eller en lille gruppe, ikke? Mm. Hvis man nu for eksempel er Knacks, og man tænker... Nå, men altså, ja. Det er der jo nogen, der er, ikke? Ja. Og så tænker de, du skal producere vores plade. Så ringer man til dig. Hvad skal man så sige for at få det til at sige ja? Man skal ikke rigtig sige noget. Musikken skal sådan forhåbentlig tale for sig selv. De skal have en eller anden form for identitet, som gør, at de er unikke. Okay. Eller en rigtig fed sang vil være nok. Se. En sang, der simpelthen er så god, så alle kan lide den. Se, her til sidst skal du fortælle os, dit gamle studie Delta Lab i Rødovre. Mm. Det er ved at blive nedlagt, ligefrem fjernet fra jordens overflade. Med yes. Eller mindre, ikke? Og nu er det kommer bulldozer i januar. Er rigtigt? Bogstaveligt? Yes. Eller måske februar, men jeg tror, det er januar. Men du dog, så det kom. Og så vil du bygge et nyt studie. Yes. Hvad bliver det for et sted, Thomas? Det bliver et rigtig fedt sted. Det bliver et sted på Nørrebro. Og det bliver to kæmpe studier i verdensklasse. Hvorfor er det vigtigt, hvor man indspiller? Hvorfor gør det nogen forskel? I dag kan alle sidde og lave noget musik på deres computer derhjemme. Det er også rigtig fedt.
Og det tror jeg også har gavnet musikken rigtig meget, at alle kan sidde derhjemme og lave musikken. Ja. For det gør også, at der er mange, som ikke normalt, altså folk, som ikke kan spille guitar eller klaver, de kan rent faktisk sidde og lave musik fra et ikke-musikalsk udgangspunkt. Ja. Men det, man kan gøre i et studie, det er, at man kan lade sig inspirere af sine omgivelser. Og hvad bliver det for nogle omgivelser? Nogle underlige omgivelser. Konkret, hvad skal der på væggene? Plastik. Ja. Hvad skal der på gulvet? En blanding af, der er nogle rum, der skal være noget svensk kvalitets gulvtæppe, som hedder Kasthal, som er noget super lækkert gulvtæppe i sort. Og så er der et andet sted, hvor der skal være plexiglas gulv med lys under. Altså sort plexiglas gulv, som man så kan sætte lys under. Og hvilken slags musik kommer man til at lave i det studie, tror du? Man kan lave al slags musik der, men altså det, grunden til, at det ikke skal ligne alt muligt andet, det er mere fordi, at der er mange studier, i hvert fald i en større klasse, kan man sige, der ligner tandlægelokaler. Og jeg kan ikke se, hvorfor man som kunstner skal træde ind i et rum, som ikke er inspirerende på nogen måde. Nej. Det bliver jo nødt til ligesom at, altså, det samme hvis der er nogen, der skal skrive en bog, så sætter man sig vel ikke ned til tandlægen for at skrive den. Nej. Altså, så du formoder, det du fortæller mig nu er, at du ikke har en tandlæge, som har plexiglasgulvet med lys under, ikke? Nej. Altså. Men det ville være helt vildt. Prøv at tænke på, hvor fedt det ville være, hvis jeg kunne blive sådan den nye designer det, for tandlæge. Bliver det et meget retroagtigt studie, eller bliver det meget futuristisk? Futuristisk. Helt sikkert. Det er den retning, det går. Yes. Så fremtiden er og fremtiden. Og meget højt til loftet. Okay, all right. Siger der er højt til loftet. Det lyder der er plads til de største egoer. Så du er også velkommen. Det var en kompliment pakket ind som en fornærmelse til os, hvor der var omvendt. Mine damer og herrer, Thomas Troelsen!